Kom så, Julius! Kom nu, Julius! Kom så med Julius! Kæft, han er en bjørn, ham der, mand. Jeg tror det. Der skal bare stødes. Men altså, det han gjorde der til sidst, det er det, han skal gøre. Når han går ind i ham, prøv at se der. Når han fyrer den på, prøv at se, hvor meget vægt der ligger i. Hvis han tager ved ham og trækker i ham, så er han væk. Det er en type, der er gået til noget boksning eller noget i forvejen. Ja, han var bokser, garanteret. På det der. Ja. Very nice. Ja, sådan! Det var ansigtet. Jeg tror, han får minus for det. Jeg tror, han får minus. Kom så, Julius. Flot, Julius. Husk at gøre det der, hvis træner bliver skadet. Jamen, jeg tror, han får minus. Han ramte jo på ansigtet og ikke på siden. Var det for Nej, men nu har han lavet. Det er første gang, han får noget. Okay? Nu har han ramt. Okay. Jeg er ikke heldig. Ja, nu kan jeg godt se, hvordan taktikken er. Fuck, nu kommer de der fucking afstinenser tilbage igen, mand. Sådan! Kom så, Julius! Flot, Julius! Lad med at klappe, når du står og hopper. Du ligner sådan en fairy. Det er lige mig. Total fruit, du er. Kom så, Julius! Jeg vil hellere kæmpe mod Julius, end jeg vil kæmpe mod, når han står der. Kom så, Julius! Sammen på afstand! Afstand! Spark! Ja! Hvad fik han 3 point for? Hvad fik han det for? 3 spark i hovedet. Han har sparket ham på siden mod 2. Nå, fordi han fik advarsel for det. Ja. Kæft, det er God kamp, ja. Der skal kæmpe næste gang. Så. Jeg tror jo, fordi du kæmpede sidst. Ja, du er jo henne på det. Sådan! Fuck ja, så det er hans skole i stedet for. Flot, Julius! Spark noget mere, ja. Kom så, Julius! Kom så! Kom så, Julius! Spark i maven, eller i løgene? Jo, altså jeg tror bare han går amok, fordi ham han går amok. Altså. Forstår mig ret. Ja. Det er jo gjort overtaget kameraet, og jeg ryster sindssygt. Hvad er det? Hvordan tror du, jeg har det? Jeg har været inde.